Efter en tur med U21-landsholdet til Dubai, er Jakob Blåbjerg og Frederik Børsting nu tilbage på kunstgræsbanen på Hornevej. Det har været skønt at komme hjem igen. Hvad er det, 3 plusgrader i stedet for 25 nede i Dubai, ikke? Så det er jo lidt koldt lige at komme i gang, men altså, det er jo fantastisk dejligt at være hjemme ved drengene igen og være en del af opstarten herhjemme igen. Selvfølgelig var det jo en fantastisk fed tur, vi havde dernede, men det er trods alt lidt sjovt at være herhjemme. Hvad giver det at komme afsted på sådan en tur med U21-landsholdet? Det giver jo noget adspredelse, og det giver jo også nogle andre rammer at forberede sig til Superligaen her. Nu er vi dernede med, ja, det var jo hovedsageligt Superliga-spillere, vi var afsted sammen med, og det er også et fantastisk godt træningsmiljø, vi har, når vi er afsted. Så vi har trænet hårdt dernede og fået spillet et par fine træningskampe, så det har givet noget adspredelse og noget fornyet energi til at trykke på herhjemme igen. Mens Jakob Blåbjerg i Dubai spillede mod et kinesisk klubhold og Uzbekistans landshold, har de andre OB-spillere fortsat træning under Morten Wihorst. Og nu glæder Blåbjerg sig til også at kunne implementere trænerens idéer i sit eget spil. Og vi har jo en hel masse nye taktiske ting, som vi nu også skal have ind under huden. Nu er jeg stadig 10 dage, hvor de andre har spillet 2 træningskampe i mellemtiden og haft en masse gode træninger. Og det skal vi jo have hentet op på. Det får vi også, og vi får også masser af tid, når vi skal afsted her på søndag til Portugal. Men jo, det er jo klart, jeg vil jo gerne hjem og træne sammen med gutterne og vise mig frem og se, om vi ikke kan få banket et slagkraftigt hold sammen her til starten af sæsonen. Inden da spiller OB testkamp hjemme på Hornevej mod svenske BK Häcken. Det sker fredag eftermiddag kl. 15.30. Op til den kamp er det især spillet med bolden, der er i fokus. Vi skal blive bedre på bolden. Vi har allerede arbejdet med nogle opspilsmønstre, og det tror jeg også bliver fokus her i løbet af ugen frem mod kampen på fredag. Det er jo klart, ud over det, så skal vi selvfølgelig også have fundet frem til en god kompakthed i defensiven, men jeg tror, hovedfokus bliver på boldbesiddelsen her i ugen. At fredagens opgør er mod et udenlandsmandskab glæder Jakob Blåbjerg. Jo, men det er jo igen, altså det er jo... Det er også det, der er så fedt her ved opstarten, ikke? Man får lov at møde en masse forskellige fodboldkulturer, ikke? Nu har vi lige spillet mod et kinesisk hold nede i Dubai og Uzbekistans A-landshold og nu et svensk hold. Så man får oplevet en masse forskellige fodboldkulturer. Det er jo pisse lærerigt. Nogle spiller med 2 angriber, nogle spiller med 1, nogle spiller med høje kanter, nogle spiller med 5 nede i forsvaret. Altså, så man bliver hele tiden udfordret rent taktisk, og det er skide lærerigt, og det er også noget, man kan tage med hjem her i OB. Marketing, det er mange ting. For eksempel en kampagne, der viser, at hver gang kunderne siger noget, så lytter Thorkild. Man kan nærmest sige, at han går store ører. Og hvad siger kunderne så? Hurtigere bredbånd. Endnu hurtigere bredbånd. Man tror knap sine egne ører. Double up. Kæmpe double up. Kæmpe. Vi har øget vores hastigheder, så de passer til et hvert behov. Bestem selv farten på Stofa.dk eller ring, så hjælper vi. Det er frihed for Stofa.